Nu en brølende sang fra Henry Hyggemonster. Nej, det skal ikke. Ja, det er sjovt, Henry. Og ved du hvad? Tiden går, når man morer sig. Tiden går, mens du går og hygger dig. Men keder man sig, så må man finde på noget. Og pludselig er tiden faktisk god. For tiden går, når man morer sig. Ja, tiden går, mens du hygger dig. Tiden går, har en kage mere. Tiden går, lav du bare flere. Tiden går, imens vi bager kager her. Okay, lækkert! Mød Henry og hans familie på Disney Junior.